optage sig selv. Der sidder heroppe i bæltet, der kan jeg optage mig selv og lægge på. Så jeg kan prøve her at optage det her. Og så kan jeg for eksempel skifte lyd. Så kan man, når det så er det hele, så kan man gemme det og lægge det ind på computeren og bruge det til at lave musik med. Men det er også meningen med dem, at man for eksempel kan bruge det i computerspil, som man, jeg ved ikke om I har prøvet Guitar Hero i PlayStation 2 eller de der spil, hvor man bruger guitar til at spille med, så kan man bruge det her til at spille computerspil også.